Det er allerede over en hel uge siden, at jeg sidst lavede en food draft challenge på min kanal. Men i dag er ventetiden altså officielt over. Men Kraus, hvad har du til os af food draft challenge i dag? Det er den hurtigste food draft challenge. Det er sådan set også det, der står i titlen. Så den havde I nok regnet ud. Men anyways, vi skal altså bare direkte i gang med draften her. Jeg vil lige lynhurtigt til jer, der måske ikke helt har forstået, hvad der skal til at ske nu, lige forklare, hvad det her kommer til at gå ud på. Haha, jeg sagde lynhurtigt. Fik I den? Okay, jeg stopper nu. Det er meget simpelt. Jeg skal sådan set bare kigge på alle de spillere, jeg kan vælge imellem. Tag den spiller, der har den højeste stat i pace. Længere er den ikke. Det skal jeg gøre konsekvent igennem hele videoen lige meget hvad. Det samme gælder målmænd, der skal jeg bare vælge dem, der har mest i den der hurtighedsstat, I ved. Og så spiller jeg selvfølgelig en kamp med holdet og ser, hvordan det kommer til at gå. Men ja, lad os tage hul på det her. Formationen, det er selvfølgelig lige meget. Det gør ikke så meget. Det er jo bare mine personlige præferencer og godt nok nogle skraldeformationer, vi kan vælge imellem to endda med fem forsvarsspillere, men alligevel føler jeg måske, det er den, der kunne være sjovest at tage. Jeg tænker faktisk, det er det, vi gør. Så lad os starte ud her først og fremmest. Der skal... Wow, okay. Der ligger vi så meget stærkt ud med Memphis Depay, 98 pace. Der er nok ikke så meget at rafle om der. Det er selvfølgelig ham, vi skal have på holdet. Lad os springe videre til angriberen her. En Cristiano Ronaldo. Okay, ja. Det bliver så en Mbappé, ret simpelt. Stadigvæk. Han har det fransk, eller han er fransk ligalink til Depay. Så indtil videre ser det jo fornuftigt nok ud med den offensiv der. Her har vi højre ving, der har vi faktisk Sterling. Okay, wow, 93 pace er virkelig den hurtigste der. Det er faktisk lidt overraskende, men okay, fair nok. Han passer ikke så godt ind, men det skal vi nok få til at fungere. Her har vi til gengæld ikke de vanvittigt hurtige spillere, men vi har en Christian Eriksen. Passer ind med Sterling på den center midt der, så det er ikke, fordi det er helt dumt nødvendigvis. Og her er det så virkelig ærgerligt, at vi skal vælge en Pablo Sarabia i stedet for Pogba, fordi så havde det set rigtig godt ud lige pludselig. Det må vi så nøjes med, sådan at det er okay. Det skal vi nok igen, fungere. Rolig nu. Der er masser af spillere at vælge nu. Tag altså venterbakken her, og det ligner ikke, det bliver noget specielt godt. Det bliver ham her Mujica, simpelthen fra Colombia. Ja, det er fair nok. Han har, han spiller jo fra en spanske liga, så Sarabia linket. Ikke, ja, det er ikke helt dumt jo. Ikke helt dumt. Lad os fortsætte. Okay. For at være helt ærlig her. Amoso. Igen. Spansk Liga. Igen. Fornuftigt. Lad os se. Okay, nej. Og så kan vi ikke engang vælge ham, Maldini. Vi får i forvejen en fucking hurtig centerback her. Og så bliver han bare slået. Det var godt nok træls her. Er vi altså desværre nødt til at tage, Lukaku på centerback. Det ødelagde så lidt vores planer. Det er fair nok, det kan godt nå at ændres på endnu, specielt når vi får en spiller som Rafael Varane. Hold nu kæft, hvad hvis vi gør sådan her? Giver det mere kæmpe? Det gør det faktisk ikke engang. Nå, okay, whatever then. Her er det rigtig synd, at vi hverken skal have Wan-Bissaka eller Tavernier, fordi de kunne passe godt ind. Men det bliver i stedet for en Dumfries. Her skal vi så igen, vi skal vælge den spiller med ham der har mest i det her hurtighed, altså HUR. Og det er faktisk Alban Lafon fra Fiorentina. Okay. Så bliver det ham vi tager. Han har linket med han har faktisk det franske link med Varane, og så har han også det italienske link med Lukaku. Okay. Vi ser hvad der sker. Næste målmand skal vi så have til den sidste målmand vi er garanteret i hvert fald at få. Vi får Neto. Her skal vi have en Ristovski. Yes. Og på den næste plads, en Jordi Alba, mine damer og herrer. Det er et rigtig lækkert kort for os at få der. Det må vi da gerne komme mere af den slags. Det gør der så ikke. Vi er godt og vel halvvejs igennem bænken her. En Paulo Dybala er faktisk den hurtigste spiller her. Ikke dumt, men han passer så ikke rigtig ind. Okay. Måske kan vi få en spiller her, der passer ind. Lazzano. Passer ikke ind. Men vanvittigt kort at skifte ind. Og sidst men ikke mindst har vi her. En Neymar Junior. Se, den var ikke så dum
igen. En Trent Alexander-Arnold havde altså også været lækker ude på højre bakken. Det havde faktisk været perfekt ude på højre bakken. Men man siger så heller ikke nej til en Neymar Jr. Specielt ikke hans 93 informkort. Vi hopper videre. 5 spillere endnu har vi at vælge. Og den første, det er så Leroy Sané. 99 pace. Ja, den er vist rimelig sikker. Kunne godt bruge bare noget... Glem det, jeg skulle til at sige. Igen. Vi kunne godt bruge en spiller, der linkede op med... Så skal vi simpelthen tage Balotelli her. Fordi hans Ultimate Scream card er boostet. Har kun 2 forsøg til at rette måske bare forhåbentlig en lille bitte smule op på det her. Det hjælper altså bare ikke, når vi bliver ved med konstant at skal vælge de rigtig gode spillere fra til fordel for en, der... Ja, bare lige tilfældigvis har en lille smule mere pace. Jeg ved godt, det er sådan set det, challengen går ud på, så jeg kan ikke rigtig brokke mig, men stadigvæk. En spiller tilbage, og hvis ham her, vi får her, kan gå ind og bare fuldstændig ind på det hold her, så er det fuldstændig ligegyldigt, fordi det kan han ikke. Det er altså holdet, som det er færdigt her, og skal jeg være helt ærlig, jeg tør næsten ikke, altså virkelig ikke engang se måder af, hvad jeg kan gøre ud af det her, for at det skulle blive bedre i kemi. Fuck it, det er sådan her, det bliver. 90 rating og 74 kem. Det er jo ikke, altså holdet er jo ikke nødvendigvis forfærdeligt, altså det er ikke godt. Men altså, jeg sidder her på holdet og kigger og tænker, ja, det kunne have været meget værre. Vi mangler selvfølgelig at vælge en træner. Det bliver bare ham, der giver det meste kem. 1 der, 2 der, indtil videre er det absolut bedste. Og der er også ham, der giver 2 kem. Så tager vi bare Cristobal her. Så en 90 rating og en 76 kem. 166 vurdering bliver det. Igen, der er sikkert nogen her, der sidder derude og tænker, Kraus, du kunne bare gøre sådan her med den her spiller, fordi så kunne han altså bare komme ind, og så havde du fået 100 kemi, eller sådan noget i den stil. Men så igen, jeg magter sgu ikke rigtig gå så meget billigt. Jeg synes, holdet ser fint ud, som det gør. Så skal jeg være helt ærlig, så synes jeg faktisk bare, at vi skal gå ind og spille en kamp med det. Og det hold, vi står overfor i kampen, det er det her hold. Hold da helt kæft. Salah, special card, venstre bakken, der generelt helt forsvaret rigtig stærkt. 3 icons på midtbanen, inklusive Maradona Prime, Benjetta på toppen, Team of the Season, Pepe på højre midt. Det skal jo ikke siges, at min modstander altså har en gæst med, det satte han lige inden vi gik ind i kampen, så det vil sige, at jeg er faktisk 1-2, så det skal nok blive rigtig spændende. Har det fint det her? Mbappé med bold, den finder, er lidt heldig måske en Raheem Sterling der. Puha, vi får afslutning et sted, men der skal nok lidt mere til. De prøver skuddet udefra. Ja, okay. Ja, det er godt. Lafont har styr på den der. Hvorfor smider vi den væk der? Det må ikke ske indlægget. Hvor er det vigtigt at komme op, Lafont. Ja, hvorfor ikke? Det hjælper os faktisk der. Det var ikke så ringe endda. Sterling stadigvæk med bolden. Indlægget der. Livet, at vi finder en spiller ind foran. Får Jons bakket her. Vi prøver at lægge den sådan lidt ind i mixen der. Og Mbappé får fandme hovedstødet afsted. Men også et ret kraftfuldt hovedstød, han sender afsted. Men den bliver desværre blokeret. Må jeg spørge, hvorfor der var ikke færdig til halvleg endnu? Hallo? Sådan. Oh my god. Hvis de scorer nu. Legit. Så tilter jeg. Please. Spiller den faktisk ind i stedet for, og den bliver reddet. På stregen, hold nu kæft. Hvor er det fuldstændig til grin egentlig, at det der overhovedet får lov til at ske. Der er spillet langt over 2 minutters tillægstid. Vi clear den bare, og alligevel så får de lov til at skabe en chance og få et frispark ud af det. Det er simpelthen under al kritik. Det skal bare ikke ske. Nevertheless, ikke den mest... Hvad skal man sige, begivenhedsrig første halvleg, der er faktisk ikke sket særlig meget, det er sådan bølget meget frem og tilbage, men der er ikke rigtig nogen af os, der er slået igennem endnu. Jeg tænker altså, det er tid til, at vi får sat en anden spiller ind. Vi skal altså prøve Memphis Depay i stedet for Sterling. Sterling har ikke set alt for god ud. Jeg er sikker på, at Depay han har noget at byde på. Lige præcis. Bare ud til Memphis. Ej, det er lækkert. Sætter ham jo fuldstændig med den der. Indlægget der! Neymar med hele flugteren og smadrer den op på overliggeren. Det havde været et lækkert mål, det der. Sønden ikke går ind. Frispark til modstanderen her i en forholdsvis skiftig position. Portugal slår til bolden her. Kan vide, om han er okay. Det ville næsten have været for meget, hvis han havde skudt til bolden der, men hvad der havde været
endnu mere for meget, det var, hvis Virgil van Dijk havde flugtet den der ind. Hold da kæft. Jens Bak, her, det kan godt gå hen og blive meget farligt. Jeg tror faktisk, det er deres første hjørnespark, de har fået vores modstandere, og der ser vi, hvorfor sådan noget bliver farligt, når man har Virgil van Dijk, der kan lave sådan nogle ting der. Ja, det er stærkt, Neymar. Videre til Memphis Depay. Vi skal egentlig bare prøve skuddet. Bliver meget farligt. Prøver indlægget igen. Og der hvad? Straffe? Fik vi lige straffe? For hvad helt præcis? Det får jeg ikke lov til at se. Nå, okay. Jamen, fedt. I'll take it. Ja, lad os bare prøve at sparke. Jeg ved sgu ikke, hvad det var. Sparke hen. Whatever. Vi... Men... Okay, ikke for noget. Men jeg satte ikke min pil i midten. Det var pænt træls, det der. Okay, jeg tænker, at vi måske lige skal prøve nogle udskiftninger her. Vores modstander har alligevel pauset kampen, så might as well. Jeg tænker, det vi gør, det er, at vi smider Dybala i stedet for Sarabia. Han er ved at være rimelig træt. Neymar, han er sgu også ved at være okay træt. Måske ville det være bedre at sætte en spiller som Sané ind i stedet for. Lige præcis. Ja, perfekt aflevering i dybden til Memphis Depay. Og den der Depay, kan vi please? Offside. Det er bare løgn, det der. Nej. Rammer først overlæggeren med Depay på friløberen der. Sané får sparket den ind, men han er desværre offside. Så bliver der altså fløjtet af lige efter. Ej, hvor er det sygt, vi ikke afgør den her kamp her i efter kun 90 minutter. Jeg synes, det der, det giver overhovedet ikke nogen mening for mig. Vi har haft lige mange skud, og de har haft mere possession end da. Jeg synes, vi sidder på alt i den her kamp. Jeg har alle chancerne. Og vi skulle, som sagt, nok have afgjort kampen allerede nu. Ved du hvad? Det der, det er faktisk meget godt spillet. Dybala med skud ud fra ydersiden med venstre skøjten der. Ikke dårligt forsøgt. Jeg havde læst den der, men det var desværre lidt for hurtigt med afleveringen. Vi bliver ved med at takler, men vi får sgu ikke rigtig bolden med. Det er bare min modstander faktisk, der får den igen. For afslutningen også afsted der. Heldigvis Lafont endnu en god redning for ham. Hold da kæft, en bold, man. What the hell? Det var eddermame et godt udspark. Åh, ja. For helvede, hvad sker der der, boys? Har I styr på det, eller hvad? Ui, meget godt opsnappet her. Fortsætter bare med bolden, Dybala. Ja, vi ser ham. Vi ser Memphis. Kan han gøre det den her gang, Memphis? Nej, han sparker forbi igen. Igen brænder han. Godt nok ikke en friløber den her gang, men stadig en stor chance lige til aller sidst i kampen. De har et hjørnespark her, og dem der, dem så vi før, at de var gode til at tage. Jeg har absolut ingen idé om, hvordan man skal forsvare mod dem her. Man kan også bare se, at han styrer Virgil van Dijk derinde. Forholdeligvis klider den i første omgang, og så sparker Paul Netvel altså heldigvis også over målet. Jeg tror ikke engang, vi rigtig kan nå at få en chance ud af det her. Det skulle da lige, ja, okay, vi kunne måske godt lige have fået noget ved Eriksen der, men fair nok, han fløjter af der, og vi skal altså ud i en straffesparks konkurrence. Igen, jeg synes helt ligegyldigt, hvad der sker her, så fortjener vi helt klart at vinde den her kamp. Om vi taber eller vinder, det er sådan set ligegyldigt. I mine øjne, så var vi absolut de bedste i den kamp her. Paulo Dybala stepper op til det første, den der sparker han sikkert ind. Det var præcis samme sted, jeg satte pilen første gang på mit straffe før, bortset fra, at der valgte han bare så at sparke den i midten alligevel, Neymar. Det var det. Ja, det synes jeg var mærkeligt. Sådan er det. Paulen lidt ved, at det er, så der skal sparke her. Kan du om de bare sparker i midten? Eller om de lige... det er lige ved, at Lafont han får fingrene på det. Jeg gætter faktisk den rigtige side. Sané her løber til bolden. Den der sparker han sten sikkert ind. Så er der altså Vinicius Junior, der slipper til bolden. Den her gang prøver vi bare at blive stående i midten. Og det giver på det. Hvor er det vigtigt. Sindssygt godt læst. Lafont tager den altså. Memphis Depay. Vi har skudt til venstre. Men nu prøver vi at skyde til højre i stedet for. Og vi sætter ham altså fuldstændig på den der målmand. Dumfries stepper op for vores modstander. Skyder den til højre. Okay. Den sad så rimelig godt. Den der fair play. Mbappé skal altså sparke. Og vi sparker bare direkte i midten. Den her gang. Den røg så til højre alligevel. Det er så også fint nok. Så længe den går ind. Det er det vigtigste. Vores modstander under pres her. Ben Yedder skal score. Kan han score? Det kunne han faktisk godt. Vi kan dog til gengæld selv afgøre det ved bare at sparke den her med Christian Eriksen. Løber altså til bolden her. Christian. Og han... Nej, igen! Igen sker det! Jeg holder den ude til siden pilen. Ligesom vi gjort alle de andre gange, men den her gang sparker han igen i midten. Hvor er det utroligt, egentlig.
Og vi fortsætter altså. Ej, jeg kan simpelthen ikke tro det, at jeg igen sætter den ud til siden. Nu prøver jeg igen. Ja, der tog han den så godt nok. Hvor er det typisk, altså. Vi skal redde den nu for at vinde den her kamp af Nicolas Pepe. Og den der, huha, vi snupper den rent faktisk, Lafont. Og vi fortsætter altså. Vores ensenderbak her, Adamosa, simpelthen skal sparke. Nu prøver vi lige igen. Helt ud til venstre, eller til højre der, og den snupper Szczęsny, altså. Shit. Salah igen. De skal score. Kan vi vide, om de tør sætte den i midten igen? Ah, det ville næsten være for meget vildt, ikke det? Jo, det ville det så ikke for dem. Okay, Rafael Varane, den her gang prøver vi altså bare at sparke den i midten nu. Fuck it, lad os bare gøre det. Ja, igen, jeg holder den i midten. Okay, whatever. Nu skal vi altså afgøre det. Vi skal tage den. Virgil van Dijk stepper til den. Okay, han sætter mig fuldstændig på den der med øjnene. Fair play. Vi fortsætter altså. Endnu et straffespark her. Jordan Lukaku skal sparke. Stensikkert. Igen presset på vores modstander. Den her video her, den er efterhånden ved at blive en halv time lang, på grund af, at vi bare ikke kan afgøre det her. Om de sparker, jeg tror, vi sparker i midten. De sparker i midten. Ja, tak. Endelig, vi vinder den her kamp her. Fuldt ud fortjent, mand. Og vores modstander kunne have afgjort det flere gange i den straffesparkskonkurrence her. Hvor er det sygt, at vi skal helt herud. Også bare fordi Christian Eriksen, igen, jeg gør sådan her. Kan I se stikket her? Okay. Jeg gør sådan der. Stikket peger den vej. Ikke den vej. Simpelthen utroligt. Men så længe vi vandt kampen, er det selvfølgelig bare det, der tæller. Yes, så den kamp, den blev lidt længere, end den nok burde have været. Men igen, det kan sådan set være fuldstændig ligegyldigt. Vi vinder kampen, og det er altså bare det mest væsentlige. Så her har vi holdet. Det var sådan set et fint nok hold. Jeg føler, at vi spillede ret godt med det. Var i stand til at skabe utroligt mange chancer, som vi så åbenbart ikke kunne score på. Det er så en anden side af sagen. Men alt i alt, faktisk rimelig tilfreds. Og mere bliver det altså heller ikke til for den her Foot Draft Challenge her. Det der lys i baggrunden, jeg er ved at blive fuldstændig skør i hovedet over, hvor dårlig den er. Altså, det gør mig faktisk virkelig irriteret, kan jeg mærke. Så der skal jeg have fundet en løsning. Jeg beklager, at det er så ringe. Det er simpelthen ikke i orden. Anyways, jeg håber virkelig, at I har nydt at se den her Foot Draft Challenge. Hvis I nød den, så glem endelig at gå ned og smid et like på videoen. Lad mig høre, hvad I synes om det. Lad mig høre, hvis I har nogle idéer til nogle andre challenges, jeg kan lave på kanalen. Hvis I ikke er subscribet endnu, så kunne det også være pissefedt, hvis I gad at gå ned og klikke på den knap, selvfølgelig. Igen. Tusind tak, fordi I er ligesom alle sammen. Og vi ses.